Velkommen til Danmarks største legeplads. Hos Elgiganten kan vi meget mere end blot lave priser. Vores medarbejdere er specialister, kendte mærkevarer, når det gælder computere, lyd, billede og som noget nyt, nu også køkkener. Vores ønske er at give dig den rigtige betjening, så du kommer hjem med det helt rigtige produkt. Gensyn i Elgiganten, Megastore Aalborg.